alle sammen! Hej alle sammen. I dag til at lave sådan en, hvor man keder sig. Så kan man lave nogle ting udenfor og indenfor. Det første starter udenfor. Når man keder sig, så kan man stoppe hen over muren. Se hvordan man gør. Det ved jeg godt, I kan. Måske. Ja. Okay, jeg skal lige... det var ikke helt. Sådan her. Jeg er ikke særlig god til at stoppe hen op på muren. Men den anden ting er... Spørg nogle andre, om de kan lege. Yeah. Så keder man sig ikke så meget. Og den anden ting er... Hvis I er trapper, så kan I bare gå op og ned af den. Op og ned af den. Alligevel. Man keder sig også lidt af det. Alligevel. Og den fjerde ting, tror jeg nok. Se YouTube. Og den femte ting er, ligge og kede sig. Eller lave noget andet. Spørg om den. Spørg din mor eller søskende, hvis I har nogen. Eller din far. Om at de kan finde på at lave noget. Som man kan lege. For helvede. Sådan gemmeleje eller noget andet. Og den sjette ting er... Leg med din hund, hvis du har en, eller kat. Ja. Yeah.